Velkommen til det andet afsnit af Tænketanken for Forfulgte Kristnes podcast. Tak fordi I lytter med. Hvis ikke I har lyttet til det første afsnit, er det en god idé at gøre det, inden I lytter videre. Dette afsnit er nemlig en Q&A til oplægget i det forrige afsnit. Som I forhåbentlig har hørt, afholdes der EU-valg i Danmark den 9. juni, altså om et par dage. Derfor vil TTFK gerne lægge op til dialog og refleksion om spændingsfeltet mellem religionsfriheden, EU, kristendom og nationalisme med udgangspunkt i et oplæg af professor og præst Søren Dosenrode. Selvfølgelig opfordrer vi også til deltagelse i valget. Derfor velkommen til en dialog mellem oplægsholderen og et fagligt panel fra TTFK bestående af biskop emeritus Carsten Nissen, teolog og Ph.D. Jonas Jørgensen, generalsekretær Åben Doors Jens Christian Jensen, tidligere missionær som generalsekretær i Dansk Europamission Henrik Erdner Rasmussen og fakultetsleder på Menighedsfakultetet Thomas Mikkelsen. Vi håber, at du vil finde dialogen tankevækkende og inspirerende.